Se, der er en kjole til 15 kroner der. Den er lyserød. Det prøver vi sgu. Free shipping worldwide. Det er vildt. Hejsa, og velkommen til min kanal. Jeg hedder Jeanette. Og i dag er en lidt anderledes video. Lidt mere alvorlig, end de plejer at være. Som I kunne se i indledningen, og sikkert også på titlen, så handler det om, at jeg er blevet scammet. Heldigvis er det ikke gået så galt, men alt i alt så handler det om, at jeg har shoppet på et website, som ikke er nogen webshop, viste det sig. Men hvis vi tager det fra starten af, på Facebook så jeg den her annonce. Og som I kan se, så ligner den en hvilken som helst anden annonce. Så jeg browsede lidt igennem og trykkede så på linket og kom ind på den side, der hedder Nshop Live. Den hedder så ikke helt det samme, som der stod på Facebook. Der stod nemlig Danny Wills, men oppe i hjørnet står der Nshop Live. Men så kommer man ind på den her hjemmeside, og så kan man ellers browse igennem. Det, der fangede min opmærksomhed, var selvfølgelig prisen. Som I kan se, så den her nederdel kostede $1,58. Og det var jo vanvittigt billigt, og der stod, at der var free worldwide shipping. Og så tænker jeg, jeg googler det lige for at se, om der er noget fusk i det. Så jeg googlede og fandt ikke noget. Der var ikke rigtig nogen steder, der stod noget, synes jeg. Jeg kiggede lidt i det de skrev på deres hjemmeside. De kan jo skrive hvad som helst, men det gjorde jeg. Fandt ikke noget alarmerende sådan ved første øjesyn. Så jeg shoppede lidt i gåseøjne. Jeg endte faktisk med at købe 19 stykker tøj. Men det mest fantastiske ved det hele var, at det blev kun 200 kroner, og der var gratis fragt. Så jeg gik ind på betalingssiden. Der stod nemlig, at man kunne betale med credit card, altså Visa og Mastercard, og Western Union og Bank Transfer. Og jeg har et Visa, så jeg gik ind og tastede mit Visa-kort, nummer og alt det, man nu skal bruge, når man betaler med sit kort på nettet. Så sagde den, der var en fejl. Please use your Mastercard, tror jeg, der stod. Jeg tænker, så har jeg nok fået set forkert med, at de tager imod Visa. Så jeg ved, om min lillebror ikke har Mastercard, det mener jeg. Så jeg skrev til ham, og så fik jeg faktisk lov til at købe det på hans kort, i stedet for at overføre så pengene til ham, ikke? Og så gik ordren igennem, og så fik jeg den her sådan, bekræftelse, eller hvad man kan kalde den. Due to the huge order volume, there will be a few delays in delivery. Please be patient. Så er man jo så også helt garderet, kan man sige. Så da betalingen var gennemført, så skrev jeg en besked til min lillebror, at han nok snart ville få en sms fra banken om, at der var trukket de her penge, eller i hvert fald reserveret dem. Og han siger så, at det er fint, jeg skal nok holde øje, så sender jeg den til dig, når den kommer. Og så synes jeg havde gjort et godt køb, så jeg skrev selvfølgelig til Maria, sådan vildt glad, sådan, jeg har bare købt en hel masse tøj, og kun 200 kroner, jeg har fået 19 stykker tøj. Det var godt nok lidt mærkeligt, man kunne kun betale med Mastercard, selvom der stod noget andet. Så fik jeg en besked fra hende. Så kom min IT-nørd op fra sofaen. Og så sendte hun mig et link. Selvom jeg havde googlet, så havde jeg altså ikke set det her. Der står jo blandt andet, I tried to order 2 t-shirts, cost €2.35. Then they charged me, det der svarer til $45, eller 45 euro. They put 100 other items in my order, and of course I'll never see those t-shirts. Og efterfølgende skriver hun så også, min mand siger, at der er nogle ting, der desværre, ud over det jeg lige har sendt, virker som om det er en meget hurtigt opført side og tegn på, det er fusk. For det første er der noget med hjemmesidets certifikat, så leder deres e-mail, som står i kontaktformularen med et helt andet firmanavn, til et blankt domæne. Flere ting, som for eksempel deres followers i bunden af siden til for eksempel Facebook osv., er bare til pynt, og der sker intet, når man trykker på dem. Ja, og så er der i det link, som jeg sendte før, med at de hæver flere penge, end du har købt for. Hvis jeg var dig, ville jeg annullere købet gennem din bank hurtigst muligt. Så gik jeg lidt i panik. Jeg havde jo ikke brugt mit eget kreditkort. Jeg havde faktisk involveret min lillebror i det her også, så det var fandme noget lort. Marias mand har arbejdet meget med internetsikkerhed, så han ved virkelig, hvad han snakker om. Jeg har lært, at hvis man vil være sikker på, at det er en sikker forbindelse, når man
når man skal betale med kreditkort eller sådan noget, så skal man sørge for, at der står HTTPS foran. Hvis der bare står HTTP, så de oplysninger, altså kortnummer med mere, de bliver sendt som tekst til modtageren. Det vil sige, at på oplysningernes vej fra dig til modtageren, som er butikken, der kan det ses som tekst. Det vil sige, at alle kan se det. Hvorimod, når der står HTTPS, så betyder det, at det er en secure linje, og så er det kun afsenderen og modtageren, der kan se de her oplysninger, fordi de er krypteret med en nøgle. Det er meget teknisk. Jeg tjekkede inde på den her InShop Live, om det var HTTP eller HTTPS. Og det var en secure, stod der. Men, som min kæreste siger, det har jo ikke noget at gøre med, om modtageren er, hvad han udgiver sig for at være eller ej. Så min lillebror skulle kontaktes. Det gjorde min kæreste så, for jeg var sindssygt flov, og jeg havde det så dårligt. Jeg er normalt ikke sådan konfliktsky, men fuck, jeg havde det skidt. Og så også under undskyldning, hvilket er en gangbar undskyldning også, det var rigtigt nok, at min kæreste ved sådan lidt mere omkring det her, så han ville bedre kunne forklare det end mig. Så han ringede og snakkede med min lillebror, og gudskelov var han ikke sur. Så min lillebror kunne spærre sit kort, og da jeg jo til at starte med skrev mit kortnummer og sådan noget derinde, selvom der stod, at der var sket en fejl, eller det ikke virkede, så betyder det jo ikke, at de ikke har fået de oplysninger også. Så jeg blev nødt til at spærre mit kort også. I hvert fald for handel uden for Danmark. Der hvor jeg fik min bekræftelse, den her. På det her billede, der kan I se, at der er en tidsforskel på 6 timer på det tidspunkt, jeg har bestilt på, som I kan se oppe i toppen af billedet, og det tidspunkt, de har registreret min bestilling. Det vil sige, at der er en tidsforskel på de her plus 6 timer. Og hvis man kigger på sådan et kort her, så de 6 timer, det er ret langt østpå. Og ved et længere detektivarbejde, hvor han tjekkede certificeringen, det er også noget teknisk, som jeg ikke har forstand på, men han tjekkede certificeringen, den pegede på noget, der hed Cloudflare, som et webhotel, eller der, hvor hjemmesiden skulle høre til. Og den er amerikansk, men USA har en helt anden tidszone end den, der var på min bestilling. Så vi kontaktede Cloudflare og gjorde dem opmærksom på det her problem, eller anmeldte problemet. Og så fik han den her mail fra dem. Og der står blandt andet, Cloudflare is not a website hosting provider, and we cannot remove material from the internet that is hosted by others. Så der var i hvert fald også et eller andet galt. Så det fik vi ikke skide meget ud af, vel? Så prøvede vi at søge lidt i Cloudflare, og inde på Wikipedia står der så, at det er et amerikansk internetfirma, der leverer de her forskellige ydelser. De har hovedkvarter i San Francisco i Californien, og udover det, så har de også ekstra kontorer i disse lokationer inden og uden for USA. London, Singapore. Tidszonen i Singapore er sjovt nok 6 timer foran os. Og så står der også, Cloudflare stiftet i juli 2009 af Matthew Prince, Lee Holloway og Michelle Sadlin. Firmaet fik først sit gennembrud, da det leverede beskyttelse til hackergruppen LOLSECs hjemmeside. Ja, så er det jo også det perfekte sted jo. Som sagt, så spærrede min lillebror og jeg begge vores kort. Og det pudsige er, at der var hverken reserveret eller trukket nogen penge på hans konto. Så han kunne faktisk overføre pengene tilbage til mig, så der ikke stod noget på den konto, kortet tilhørte. Og det er jo lidt sært, fordi hver gang jeg køber noget på nettet, også selvom det er på Wish, når jeg så bruger mit Visa-kort, så får jeg en sms ret hurtigt om, at der er foretaget et køb på den her side, og det koster så også mange penge. Og så kan jeg med det samme se inde på min bankkonto, at det her beløb er blevet reserveret eller trukket, men for det meste bare reserveret, indtil tingene er blevet afsendt. Så jeg kan ikke bruge de her penge, de er ikke tilgængelige på min konto. Det var det ikke her. Og det burde allerede have været alarmklokke nummer 1. Men i og med, at det var ikke mit kort, så jeg ville ikke få sms'en, og der skete så mange ting lige efter det og sådan noget, fordi Maria var heldigvis ret hurtigt ude med at skrive til mig. Så det nåede vi slet ikke at opdage, før jeg kom til at tænke på det senere. Derudover så har jeg slet ikke fået nogen ordrebekræftelse på min e-mail. Jeg har selvfølgelig skrevet ind og ville afbestille min ordre. Og det undersøgte jeg så lidt om på deres hjemmeside, hvordan man gør.
Og det står der sandelig. Der står, at man skal kontakte deres kundeservice via e-mail inden for 24 timer efter man har afgivet ordren. Så det var ikke sådan noget med, at man kunne gå ind og trykke på et eller andet under ens ordre. Til gengæld er der den her kontaktform. Så den skrev jeg på. Og skrev, at jeg gerne vil afbestille min ordre. Og det har jeg heller ikke fået noget svar på. Jeg ville lige tjekke i spamfilteret, om jeg havde fået nogen ordrebekræftelse. Det havde jeg ikke. Men jeg havde fået en e-mail, som jo så var havnet i spam-mappen. En velkomstmail. Og i den, der stod der: Welcome to nshoplive.com family. We know you have many choices. When you choose us, we must tell you that how happy we are. Det lyder meget kinesisk. You should know some key information in your account. Your username in nshoplive.com is, og så står der min e-mailadresse. Your login password is, og så står der Gud hjælp med mit password. Så det vil sige, at de har mit password. Fedt. Og jeg var jo så dum. Altså, jeg har været rigtig dum i rigtig mange ting. Og der har været bitte små alarmklokker, som man for fanden skal lytte til. Og det er jo egentlig det, jeg vil sige med den her video. Pas på, hvis der er bare en lille smule, hvor I tænker, det var mærkeligt, så lad være. Men jeg brugte et password, som jeg bruger til nogle andre ting også. Og det er kraftedeme dumt. Især når man har de der små ringklokker, ikke? Så det er egentlig det, jeg vil med den her video. Pas godt på jer selv. Pas på jeres kreditkort. Pas på, hvor I handler. Selvom det ser godt ud, og det ser rigtigt ud, så er det ikke nødvendigvis. Det kan I ikke være sikker på. Så undersøg tingene til bunds. Tjek Trustpilot. Det gjorde jeg sjovt nok ikke. Da jeg fandt det på Trustpilot her i dag, så fandt jeg det faktisk, fordi jeg googlede InShop Live, altså butikken. Jeg skrev bare navnet, fordi at jeg ville ind på siden for at tjekke nogle andre ting inde på deres website. Og nummer 2 hit, der kom på InShop Live, det var inde på Trustpilot, hvor der var alle de her anmeldelser. Og det er så lidt træt af, at jeg ikke havde set først. Havde jeg set det, så havde jeg jo vidst, at jeg skulle holde mig væk, fordi de er ret sigende, vil jeg sige. De har kun fået 1 stjerne, og det er inden for en dag. Don't order anything from there. It is fake. Og jeg er godt klar over, at jeg nok får en masse hug for det her, fordi jeg har været dum. Og jeg er flov, og jeg er sur på mig selv, og jeg er sur på dem. Jeg havde en plan med det her tøj, men sådan er det. Så er man blevet så meget klogere, og har endnu en gang fundet ud af, at der er en masse, der gerne vil snyde og bedrage, som man ikke kan stole på. Så det der med at være tillidsfuld, det er ikke nødvendigvis en god ting. Desværre. Det var det, jeg havde til jer i dag. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis du ikke allerede gør det. Og smid meget gerne en kommentar. Helst sådan en, skal jeg komme og teste dem, mere end fuck, hvor er du dog dum. For det ved jeg godt. I må have det rigtig godt, og husk at passe godt på jer selv og på hinanden. Hej.